Og forudsigelser, de forudsiger noget. Det er en konvolut. Det ser sådan ud. Så er den her. Ja, der er mig. Her er den. Og så tænker jeg, ned i hjørnet, så skjorte på, rejse op. Du skal simpelthen bestemme, jeg skal sige, hvis man nu er kvinde i det lokale, pige, kvinde, ung dame, hvad som helst, og man ikke har set mig optræde før live på rejse op. Vælg en af dem. Ja, det har kigget ned på manden alle sammen. Hende der. Og ved godt, hvad det var. Hvad hedder du? Ulla. Super. Du er frisk, ikke? Jo. Heroppe. Og klap lidt af hende. Se, heroppe skal man tale lidt højt, for ellers skal I ikke høre noget bag. Jo. Nå, Ulla. Det vi skal til os to, det bliver ret fantastisk. Så kan det være, du tænker, det er sjovt, så der er altså andre unge mænd, der engang fortalte mig, der var det ikke rigtigt. Ja, ikke sammen jo, vel? Nå, vi skal forestille os, der er en pige her. Kan du forestille det? Ja. Farve den? Rød. Ja, rød og lille. Der er ingen tvivl, vel? Det er fleste kvinder, der også rød. Vil du skifte den farve? Eller fint nok? Det er ikke vigtigt. Vi siger med rød. Så forestiller vi os, at vi sidder sådan her ved siden af hinanden, så vi kan se det. Så forestiller vi, at vi kører lidt ud af vejen. Og så er der også en GPS, den er så usynlig. Det vil sige, vi kan godt se den jo. Vi har sådan en speciel kontaktinterpol, der gør det. Så ligger den her, og det kan vi stadig godt se, at de andre kan ikke. Og så siger den, at vi skal til højre, venstre eller lige ud. Højre. Højre, straks højre. Så efter vi har kørt lidt, så siger du, måske kører for stærkt. Så siger jeg, det kan godt være, men hvis du trykker på GPS'en, så kan du bare se, at hastigheden er. Og sige tal. 80. 80, ja. Vi er jo i Assens by, det er lidt for hurtigt. Så jeg tager farten lidt af, ikke? Og så kører vi til gengæld mod Sjælland og København, og forbi København ud til Kastrup. Vi skal flyve, og vi skal ikke flyve til Aalborg, eller sådan noget kedeligt noget. Vi skal flyve ud fra Danmark. En lille tur, måske, eller en lidt længere tur, eller en meget lang tur. Og så lige inden vi kommer til lufthavnen, så trykker jeg på GPS'en, så åbner der så display, så får sådan nogle byer til syn, og siger, hold nu op, vi skal hen til en af de her byer, så tænker jeg, ej, hvor er det godt, man. Jeg har pakket alle mulige tasker, så jeg kan både tage den ene og den anden og den tredje vej. Så vi kigger ned og tænker på en af de byer, du ser, siger ikke til nogen, holder det inde i hovedet på selv. Ja, så lukker den GPS'en, så kommer du herop, så kan du tænke, det er ikke sådan specielt sjovt. Nej, det er så hans skyld, ham dernede. Og så sagde du, det er den her bil, og den kunne køre 80. Og så sagde jeg, nu er vi i lufthavnen, og vi skal flyve uden for Danmark. Tænk på byer, der har gjort det. Ja. Du har ikke glemt det. Nej. Så skal du sige, sådan sagde jeg kan nok godt høre, jeg står lige her, ikke? Men altså, dem dernede skal også høre det. Så skal du sige, hvad for en by du har valgt at tænke på? Paris. Paris? Ja. Suverænt. Der har du været før? Ja. Eller hvad? Ja, det er lidt bedre end du jo sammen med mig, kan man sige. Er du tilfreds med det? Eller vil du skifte til en anden by? Eller? Nej, det er udmærket. Det er udmærket. Det er godt nok. Ja. Men du vil ikke skifte? Eller Nej, det er fint nok. Nu holder fast. Ja, det må jeg sige. Jeg sagde, at jeg havde en forudsigelse, at den ligger herovre. Og så ser jeg sådan her ud, så. Og her, der skulle jeg gerne være et papir et eller andet sted, som så sådan her ud. Og så sagde du, en bil, der var rød og alt det der. Så sagde jeg, nu flyver vi, og det er bare en lille tur fra Danmark. Måske lidt længere tur, måske en meget lang tur. Paris. Så sagde jeg, tag lige en anden by. Paris. Er fint? Ja. Var sådan nogenlunde sådan? Ja, det er rigtigt. Ja, så skal vi da lige bruge dig en gang til. Det var da en rigtig god start, synes du ikke det? Også to. Lidt heldig også start, men så har jeg lavet sådan en blok, så er så to linjer på det. Det er lidt tyk den ene og sådan noget. Så skal du tænke på, lige om lidt, skal du tænke på en ting. En ting eller en dyr, et dyr eller en plante. Det skal være noget, du kan tegne. Så hvis jeg sagde til dig, tegn det her inden for 15 sekunder, ikke vildt flot, bare simpelt, så vil du gøre det. Hvis man siger det, de fleste, i hvert fald mænd, omkring en tredjedel af alle mænd, de vil tegne et hus. Super lidt. Hus, bum, færdig. Og så efter det, så er det måske en bil, ikke? Nu har vi haft en syvende bil og sådan. Ikke hus, ikke bil. Men en ting, en plante, et dyr, et eller andet symbol, måske hvad ved jeg, noget, som du tænker, at det kan jeg også tegne, og jeg er ikke særlig til at tegne. Og du skulle tegne på 10-15 sekunder. Får du noget? Ja. Okay.
Hvis du nu skal ikke tegne i første omgang, nu skal du bare skrive, hvad det er. Ja. Og så har jeg også lavet en anden linje. Kan du huske den første person, du nogensinde kyssede med? Det var godt. Ja, det var godt. Og det er ikke din mor. Den rigtige historie. Det kan du godt, ikke? Det er meget godt. Så skriver du personens... også hvis du er gammel, eller? Ja, okay. Ja, det tager vi. Så du skriver personens navn her, og du skriver den der ting eller plante eller hvad det nu er. Ja? Og ikke noget krimskram, så vi skal se det lige om lidt jo. Skål! Skål! Siger du, når du har gjort det? Yes. Det har du så holdt med processen. Ja. Så sker der det, at lige om et øjeblik, så går du ned til, hvis nu vi siger et af de der 3 ord, som i midten, de runde der, så går du ned til et af dem, bare lige hurtigt, og kommer tilbage igen op. Og når du nu kommer ned, så lægger du mappen foran en eller anden, eller på der, med skriften nedad. Og når den er nedad, så betyder det, at man ikke bare skal finde og kloge. Så skal man lade den ligge. Så giv den lige til en eller anden, vi kan stole på. Har vi sådan noget? Så er det ikke normalt. Vi bruger på tusser her. Minimum 2 af dem. En her. Og en her. Nå, og en kuglepand i stedet. Det er jo bare der. Jeg fik den. Sådan. Nå, nu forestiller vi os, at der lige her, faktisk herude, nu forestiller vi os et maleri eller et billede af den her ting, du har valgt at tænke på. Forestiller du det? Ja, det er lige her. Det er ligesom hvide blade der. Og så den billede på af den ting, du har valgt. Godt, super. Så er det mere konkret, kunne godt høre. Det er bare sådan noget svivende. Det er lige der, okay? Så forestiller du det billede, der var tættere på. Prøv at tage din hånd sådan her. Prøv at gøre sådan her med. Så forestiller du, at det er lige her. Okay, er det bedst sådan her, eller bedst sådan her? Bedst sådan der? Okay. Så forestiller du, at det her ting, eller symbol, eller plante, eller hvad det nu er, at det er lige her. Det er meningen? Forestiller du det? Så forestiller du det sådan tydeligere. Og det er mega tydeligt lige pludselig. Der er altså ikke lige noget. Nu får du den her. Så tager jeg den, eller nu stiller vi os med ryggen til hinanden. Ja. Lidt tættere eventuelt. Så lige om lidt som nu, så tegner jeg det, som jeg tror, du har valgt. Og du skal tegne det, du har valgt. Men jeg starter lige lidt. Og det er mere, hvis vi har de her kloge, der tænker, jeg tror godt, jeg ved, hvad du har valgt, men jeg kan ikke rigtig tegne, tror jeg. Du siger det. Ja, og jeg ved ikke, hvad jeg skal tegne. Det er fordi, der er nogle kloge, der tænker, at man kan høre, hvad du så tegner. Så ja, det er fantastisk. Sådan det. Okay. Jeg er færdig. Jeg skriver her, hvad det er, jeg tager. Det var ikke muligt at se. Du må ikke vise de andre, hvad du tegner. Jeg har ikke tegnet noget. Du skal tegne nu. Skal du gøre? Jeg viser lige, og du skal hemmeligt. Kan ikke se, hvor du laver hovedet? Nej. Jeg viser lige det her, hvad man griner. Lover det. Nej, det er okay. Siger du, du har gjort det? Er du færdig? Okay. Og når du er færdig, så vender du dig lidt over mod mig, og sådan så holder det hemmeligt, så der ikke er nogen, der kan se, hvad du har lavet, hverken mig eller nogen andre. Ja? Og var det første indskud, så der stod der og tænkte over en masse forskellige ting? Nej, det var det. Det har du nærmest glemt. Ja, okay. Super. Lad os se. Ej, hvor er det god. Så sætter jeg det. Så sagde jeg, du tænker lige på en eller anden person også.